Jeg er sammen med Michelle og Camilla jo i gruppen, og vi har den her om angstramning. Jeg skal fortælle om indholdet. Emnet er angst. Skribenten er neutral i artiklen, og det forekommer derfor ingen steder, hvor hun er holdningstilkendegivende. Vi synes, at mellemrubrikkerne er lidt læselige, og det passer meget godt i forhold til brødteksten. Eksempler kan være på synspunkter er for eksempel: det var enormt paradoksalt. Det er nok svært for folk, der ikke har oplevet angst, at forstå dybden af det. Som den ene af dem, der er også flere herover. For at bekæmpe angst må man blive ved med at gøre de ting, der gør en bange igen og igen. Sproget. Vi har påpeget, at der er billedsprog visse steder, blandt andet her, hvor der står: det kunne for eksempel være en tur i supermarkedet. Det føles som at gå i Hurlumhej-huset. Billedsprog, det er også en sammenligning, fordi det er noget, man sammenligner med. Og der er også herover succesoplysende kom drypvist, og det er jo også, hvis man ser det billedligt, så er det jo drypvist. Der er ikke brugt fremmord eller fagudtryk, og det er fordi, det er den målgruppe, vi snakker om, og det er jo fordi, det er folk, som i forvejen har det psykisk dårligt. Så skal det ikke være for svært at læse og forstå. Artiklen er konkret, og det er den, fordi læseren får alt sammen serveret, og der er ikke noget, der er overladt til vores egen tankegang. Det hele det kommer sådan punktligt. Vi fortolker artiklen som en hjælp til angstramte, som går med angsten alene, og ikke får den hjælp, de har brug for. Vores vurdering er, at vi synes, det er en god artikel, fordi den er relevant. Vi synes, at Liesl har et godt budskab, og samtidig er teksten meget let læselig. Og vores perspektivering, det er, at Lis Rand kom stærk ud i din angst 2012, og vores praktik i psykiatrien. Og jeg kan henholde til, at hun har skrevet bogen her. Man kan købe den i Netto. Reklamation, 39 kroner, hvis man har lyst til at læse den, eller har behov for at give den til andre. Det var det. Tak fordi jeg måtte være med. Hej igen.